Blod. Blod. Okay. Det første bogstav, vi bruger en, det er et N. N. Der starter man med en streg. Og så heroppefra, der går der en streg nedad. Lidt længere skal den være. Ja, nemlig. Og så går den op igen. Så kommer der et O. Det er bare en bolle. En cirkel. N-O. Hvordan står man til nu? A-H. A-H. A, så siger man først opad. Så... Lad du godt være, at du skal gå ned til næste linje. Og så heropfra, så går den nedad igen. Hele vejen ned. Ja, lige præcis. Så kommer der sådan en i midten. Og det sidste bogstav i Noah, det er et H. Det er en streg. Jeg kan... Mor, du behøver ikke at hjælpe mig. Jeg kan selv H. Okay. Og man kan også gøre noget her. Ja, man kan lidt tegne efter det. Det er rigtigt. Ja, et H. Så laver jeg det min færdig. Og så i Noah og Emil, der er der to ord. Noah og Emil. Og Emil, der laver man et E. Kan du huske det? Det er en streg. Ja, jeg kan til. Okay. Hvor mange er der så? En, to, tre. Det og, hvis man kun gør to, så er det et F. Det er nemlig rigtigt. Og så kommer M. Det er lidt et svært bogstav. Det ligner lidt N. Man starter på samme måde. Mor, du skal gøre det med blå. Skal jeg gøre det med den blå? Ja. Og hvor er der plads? Der! Ja. Når du vil have, at jeg skal skrive det, så laver jeg A'et. Først så starter man op, det er ligesom N. Og ned, det er også ligesom N. Og op igen, det er også ligesom N. Og ned igen. Og det var noget andet. Så er det et N. Så er det et N. Og så kommer der et I. Den tror jeg, du kan klare selv. Og et lille prik over, så man er sikker på, at det er et I. Ovenover den. Der hvor I'et slutter nærmest. Så der er en streg her, så skal prikken være heroppe. Nej, det er der, den slutter. Nå, okay. Så er det lidt et I på hovedet. Og det sidste bogstav i Noah Emil, det er et L. Det er bare en streg nedad. Og så en streg til siden. Noah Emil! Godt gået, Pussel. Og så er det